Og hvad er det, du skal i dag? Jamen, nu skal du bare lige høre her en gang, Allan Bjørts. Fordi at, jeg har jo skiftet den Fraggy Fiat 500 ud med min næstbedste ven, Jolly Jumper. Nå, du rider mod solopgang, eller solnedgang allerede så tidligt om morgenen, eller hvad sker der? Det må du selv bestemme. Bare solen den skinner, så er jeg lige glad, Allan Bjørts. Men jeg skal ud og være cowboy i dag ude på den Vilde Vesten sammen med Jonas Quist Jensen. Nå, okay. Han er instruktør bag en kort western-film her fra Aarhus, som blev nomineret til 6 filmpriser i selveste Hollywood. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, Allan Bjørts. Okay, og så skal du lige have den her med på vejen her. Så var god tur. Jo, tak. I Tak skal du have. Jeg glæder mig til at høre. Vi siger tak til lærlingen Christian, meget langsommere end sin egen skygge, Roskær fra morgentrafikken. Og så er vi nede og snakker cowboyfilm her om, giver os et lille kvarter for nu, så er vi klar. God tur afsted på hesten, han har sagt. Jo, tak for det, Allan Bjørts. Og var så lidt. Mojo klar med Lady. Klassiker her på Radio Go FM. Klokken er 7:12. God morgen. Og nu skal vi ud til lærlingen Christian Roskær, som er meget langsommere end sin egen skygge normalt, men i dag der er du jo cowboyder, kan jeg forstå. Du er taget ned til Filmbyen. Ja, jeg er nemlig så, Allan, og jeg sidder herude foran på en bænk. Solen den skinner dejlig morgen, når vi kigger ud over havnen. Jeg sidder her med instruktør Jonas Quist Jensen, og Jonas, først og fremmest selvfølgelig godmorgen. Godmorgen. Jeg skal lige høre dig, vi er i gang med at køre et emne her til morgen. Det er noget helt andet, end vi egentlig skulle snakke om. Det er lige, er det okay, at Aarhus Kommune de har lavet et fuldstændig rygeforbud for deres medarbejdere? Det er sgu et udmærket spørgsmål. Det ved jeg ikke lige, at jeg har en holdning til. Så bare... Okay, lad os bringe den over og komme videre til sagen. Ja, men han har jo lavet den der cowboy-film, men du kan jo så spørge om ryger de i filmen? Jamen, alle cowboyder, de får så en smøg ude på prærien, når de lige har parkeret Jolly i parkeringsposten, ikke? Så, men Jonas, du har lavet den her fantastiske western. Jeg så den selv i går, og jeg må sige, jeg er dybt imponeret over, at sådan et produkt det kommer ud fra vores fantastiske by Aarhus. Men jeg tænker lidt, hvorfor lige en western? Jamen, hvorfor ikke en western? Alle har lyst til at lave en western, tænker jeg. Altså, vi har jo... Jeg har rodet med genrefilm altid. Jeg synes, det er sjovt at lege med de der konventioner, så man kan sige, at i min verden, der gælder det om at prøve dem alle sammen. Hvis jeg på en eller anden måde kan komme til et punkt, hvor jeg har lavet en af hver, så vil det være rigtig godt. Okay, så nu har du altså prøvet en western, og kunne det måske være noget, som du kunne finde på at hænge lidt ved i, og så lave en... Det er jo en kortfilm, det her måske en film på en time eller 2? Det gør være rigtig sjovt at lave en spillefilm af det. Altså, jeg ved ikke, om det er den vej, det går. Det må vi så se. Men det kan altid være sjovt. Og spillefilm er helt klart en del af målet. Jeg har allerede lavet 2, sådan set, så... Altså, nu så jeg jo filmen i går, men hvis vores lyttere, der måske ikke lige har set filmen, hvis du lige kort skal fortælle, hvad handler den om? Hvad er det så? Jamen, meget kort fortalt, så handler den om sådan en western-luder, der vågner op en morgen sammen med en kunde, som så er afgået ved døden i løbet af natten. Og så efterladt hende alle hans problemer. Og og gør tingene ikke mere besværlige, og de finder noget guld og ting og sager, der er godt gang i den, og så er det så komedie samtidig, så det hele er sådan lidt skævt. Af en eller anden grund, så lyder det som den sidste polterappen, jeg er til egentlig. Men Jonas, er det noget, der inspirerer fra den virkelige verden, eller hvor kommer I sådan en idé fra, at hey, nu laver jeg lige en westernfilm, og den skal handle om det og det? Er det noget, som du sætter ud til vandet og tænker, okay, det her, den næste film skal handle om? Det ved jeg sgu ikke. Det kommer bare et eller andet. Det er noget, man finder på et eller andet mærkeligt tidspunkt. Jeg kan ikke sætte en finger på, hvornår det lige har været. Jeg har altid haft lyst til at lave en western. Og så har jeg også længe gået og leget med tanken om at lave noget på engelsk, og sådan en dag så kombinerede jeg ligesom de 2 idéer for at prøve det. Og det handler også om at vise, at man kan lave noget på engelsk i Danmark og få til at virke. Eller det håber jeg da i hvert fald, man kan. Ja, men helt sikkert, Jonas. Jeg har jo set filmen, og jeg synes helt bestemt rigtig godt om den. Jeg tænker lidt, nu siger du, at du laver den på engelsk, men det er danske skuespillere. Er det nemt nok at få fat i folk til at lave sådan en kortfilm her i byen egentlig? Altså, jeg vil sige, den ene skuespiller er fra Aarhus, den anden er fra København, så vi har ikke noget, altså vi henter tit folk fra København hertil. De har ikke noget problem med at hente vores filmfolk derovre, så vi gør lidt det samme. Det er meget cool. Hvis det er, at du skal lave en cowboyfilm igen, Jonas, så kan jeg da godt lige hoppe op på ryggen af Jolly og så ride ud af prærien og mod solnedgangen eller et eller andet. Hvad siger du til det? Har jeg måske en chance for at blive en rigtig vaskeægte Hollywood cowboy? Det kan jeg ikke forestille mig. Det finder vi ud af. Sådan der. Her senere på morgenen, der skal vi have en snak med Jonas omkring det her med, at filmen den rent faktisk er indstillet til hele 6 priser over i
filmens hjemby, Hollywood. Ja, det er jo... Det glæder jeg mig til at høre en lille smule om, for det er da det er vanvittigt. Altså, en oceansk cowboyfilm i Hollywood, jeg troede, det var løgn, da jeg så det, men det er ikke desto mindre sandt. Så vi vender tilbage i 47. Lærlingen Christian Roskær nede i Filmbyen sammen med Jonas Kvist Jensen, manden bag den her nye western-kortfilm fra Aarhus. Og så er det lærlingen Christian Roskær, cowboyter her til morgen. Ja, Allan, jeg ser meget gerne, at du kalder mig for Hotshot. Hotshot? Ja, fordi det tror jeg, at det vil være det cowboy-navn, som vil passe rigtig godt til mig, egentlig. Jamen, så godmorgen, Hotshot. Godmorgen, Allan Wirth. Nå, du står med Jonas nede i Filmbyen. Altså, jeg synes jo, det er totalt sejt, at Hollywood er blevet slemt interesseret i hans film. Aarhus goes to Hollywood, og Jonas goes to Hollywood. Jonas, du har lavet en westernfilm, 29 år gammel. Hvad siger vennerne egentlig til det der med, at du laver westerns? Jeg tror næsten, de har vendt sig til det efterhånden, efter vi har lavet zombiefilm og mordmysterier og så videre. Men altså, alle folk synes, at det er meget muntert, at vi går den vej den her gang. Det har skabt lidt opmærksomhed. Den her film, det er jo en kortfilm, Jonas. Så hvorfor lige en kortfilm? Hvorfor går man ikke all in og så siger, ved du hvad, vi laver lige en 2 timers lang film her? Jamen, det gør man jo også en gang imellem. Man kan sige, at kortfilm er lidt mere overskuelig størrelse at lave, så man kan sige, formålet med det er jo at prøve nogle grænser af og dels øve sig lidt, og dels få skabt nogle kontakter og sådan noget. Altså nu har jeg jo arbejdet sammen med Picturewise heroppe fra Filmbyen på det her projekt for første gang, og det regner jeg med, at vi kan drive videre herfra for eksempel. Så sådan nogle ting kommer der ud af det, ikke? Umiddelbart så skulle man da mene, at der er et rimelig godt grundlag for at komme videre i teksten nu, og du er så blevet indstillet, eller I er blevet indstillet til 6 priser i Hollywood. Hvordan tager man lige det, når man får sådan en opringning? Ja, det er faktisk ikke en opringning. Det er faktisk mere eller mindre en e-mail, der kommer en dumpende på et eller andet tidspunkt, så det er ikke så glamorøst, som det lyder. Men det er meget overraskende. Det kommer også lige pludselig og sådan noget. Jeg er selvfølgelig glad, at jeg skulle mig ringe til min producer Morten og sige, hey, nu er det vildt. Så det var da mega. Du snakker om... Christian, du bliver nødt til lige at afslutte den der. Jeg kan simpelthen ikke høre, hvad du siger. Du falder ud konstant. Så jeg ved ikke, hvad der sker, men der er huller i luften i dag, åbenbart. Der er huller i luften i dag. Jamen, jeg vil da bare sige tak, Jonas, fordi jeg må kigge forbi, og held og lykke med alle priserne over i USA. Det bliver da fantastisk. Jamen, mange tak skal du have. Jeg skal lige beklage den lidt, de her udfald undervejs. Tak til lærlingen. Han er på vej tilbage til